Dalix, velkommen til Fortnite Battle Royale. Fortnite er et spil, hvor man skal beskytte en base mod en masse fjender, der kommer løbende ind. Og man kan spille op til fire sammen. Men det, jeg vil vise jer i dag, det er, at Fortnite har lavet en ny mode, der hedder Battle Royale, som vi prøver at gå ind i nu. Den er gratis at spille. Jeg lægger et link i beskrivelsen, hvor I kan downloade det her spil. Og så kan I komme ind og spille Battle Royale. Det er næsten identisk med et spil, I måske har hørt om, der hedder Player Unknown's Battleground. Hvor der er en stor verden, et stort map, og så flyver man ind. 100 mennesker bliver droppet ned på det her map. Og så gælder det om at finde våben, og så slås mod de andre, og den sidste, der overlever, vinder kortet. Det her det er stadigvæk early access, så der er ikke så mange. Du får ikke nogen penge, for eksempel, som du gør over i Battlegrounds, hvor du får nogle penge. Det her, men heroppe i hjørnet i Battlegrounds, der har man nogle penge, og så man kan købe nogle crates og åbne dem, og så kan man købe nyt tøj til sin person og sådan noget. Og der er nogle leaderboards og sådan noget. Men det er ikke klar endnu herinde. Det er coming soon. Der er heller ikke nogen stats endnu, fordi det er early access. Din karakter kan du heller ikke vælge, hvordan den skal se ud. Jeg mener, hvis du køber det her Fortnite Battle Royale, så har du nogle muligheder for at vælge din karakter, det er jeg ikke helt sikker på. Men som det er nu, der er det tilfældigt, hvilken af, jeg tror, der er fire forskellige karakterer, du får, når du starter et spil. Nu er den i gang med at lave et matchmaking her. Den loader spillet, og så finder den 100 andre spillere, hvor vi så starter og kommer ind i et map sammen. Så flyver vi ind over den ø, vi skal slås på, og så hopper vi ud med faldskærm, nøjagtigt ligesom i Battlegrounds. Så er der nogle cirkler, der bliver mindre og mindre, og så gælder det om at overleve så længe som muligt. Så nu er den færdig med at load spillet herovre. Jeg spiller en solo mission. Man kan også spille i squad, det er det lige kommet med. Så der sidder i øjeblikket, det virker, at der så 300 mennesker og venter på at komme til at spille. Nu laver den så et spil, hvor den fylder op til 100 mennesker ind på det samme map, der er 68 i øjeblikket. Så blev den fyldt op, og nu starter den så serveren. Nu kommer vi så ind i et midlertidigt, sådan ligesom en lobby, hvor den loader og venter på, at alle 100 spillere bliver klar, og deres spil bliver loadet ind. Se her, drop in and load up, det er det, vi skal. Altså, vi hopper ned, og så finder vi våben. Og så skal vi blive inden for et område, der bliver mindre og mindre, mens vi slås med de andre. Og så er den sidste, der overlever, er vinderen af spillet. Så, og I kan se oppe i højre hjørne, der kan se early access. I vil også lægge mærke til, at grafikken er meget anderledes end i Battlegrounds. Den er i gang med at loade, og fordi jeg optager, så går det hele også lidt langsommere. Hold op, jeg tager et chok der. Der er nogle lag spikes. Spillet det kører som regel rigtig godt. Men fordi jeg optager, og fordi at spillet stadigvæk er i early access, så er der lidt problemer her i starten. Oppe i højre hjørne kan I se, der er et map i øjeblikket, der er tømt. Nedenunder står der en timer, der tæller ned, det til, hvornår spillet starter. Så det der 100, der står der, det er, hvor mange spillere, der er tilbage. Og det er dødninghovedet med et 0 ved siden af, det er, hvor mange jeg har slået ihjel. Nedenunder det er der ressourcer. Det her skal du nemlig også samle ressourcer. Du skal mine ressourcer, ligesom i Minecraft. Hvor du, som du så kan bruge til at bygge ting med. Og nedenunder det igen, kan I se F1 til F5. Her kan vi så vælge, hvilken vi har lyst til at bygge. Vil vi bygge en væg, vil vi bygge en plade, vil vi bygge en rampe, eller vil vi bygge en sådan ligesom en lille pyramide her. Og det kan man bruge, når man løber rundt og spiller. Så har jeg så min våben hernede. Alle starter med sådan en hakke. Det kan du også bruge som en melee-våben til at slå de andre. Sådan, så starter spillet. Så her er kortet så. Hvis jeg trykker på tab, så kommer kortet frem. Og så kan I se, her er kortet. Vi kommer ind hernede fra. Og det her, det er så det store område, vi alle sammen lige skal spille på. Så nu kan vi nok se, hvis vi kigger ud. Nu begynder folk at hoppe ud. I kan se, hver af dem der hopper ud, der er det en spiller, der har valgt at hoppe ud på det her tidspunkt. Når jeg trykker mellemrum, så hopper jeg ud af bussen. Og så kan man så se på kortet, hvor langt har du lyst til at komme op, inden du hopper ud. Der er mange, der hopper ud i starten, fordi så er de sikre på, at der er nogen i nærheden af dem, de kan slås med. Men fordi det her det er et spil, hvor jeg gerne lige vil forklare en lille smule, og I kan se lidt af det, så tror jeg, jeg vil vente lidt. Nu er vi kommet omkring halvvejs. Der er stadigvæk en masse, der hopper ud. Lad os prøve at hoppe ud. Jeg trykker mellemrum for at hoppe ud. Og så flyver jeg så nedad her. Og hvis vi kigger os omkring, så kan vi se andre spillere, der også flyver nedad. Så det gælder om, for mig lige nu i hvert fald, at se om jeg kan finde et sted at lande, hvor der ikke er så mange andre spillere, så vi lige kan nå at gå lidt rundt og kigge.
Det kan være, at vi kan lande på toppen af den bakke her. Og I kan se, hvordan verden den løber ind efterhånden, som vi kommer ned. Når vi kommer langt nok ned, så åbner der sig en faldskærm. Sådan. Og så kan vi så vælge et sted eller andet. Jeg kigger lige. Der er allerede to her. Pokkers, der er en, der lander der. Okay, det kan være, at vi kan få det hus hernede i fred. Vi skal finde nogle huse, fordi husene er det eneste sted, hvor der er våben. Lad os se, om vi kan få den her lille hytte her. Og håbe på, at der er noget inde i den. Det er ikke sikkert. Det kan også være, at vi dør med det samme her. Så må vi klippe det ud. Okay, og her. Lad os se, hvad vi fik. Jeg fik en shotgun. Jeg kan samle den op. Okay, så nu har jeg en shotgun i det mindste. Så kan jeg holde højre knap nede, så zoom ind. Lad os se, om der er andre spillere hernede. Det kan være, at vi dør med det samme. Jeg ved det ikke. Så må vi prøve at se. Men som I så, så kunne jeg mine ting. Og I kan se over i højre hjørne. Der får jeg så ressourcer. Og hvis jeg slår der, hvor de her blå cirkler de dukker op, så får jeg, gør jeg mere skade på strukturen. Der er en, der skyder efter mig et eller andet sted, tror jeg. Det så jeg ikke. Nå, over i højre side kan jeg så se, nu har jeg 29 træ. Wood derovre. Og så 0 mursten og 0 jern. Og det betyder, at nu kan jeg så bygge ting ud af træ, hvis jeg har lyst til det. Nu løber jeg bare rundt. Der er også et hus derovre. Der er nogen, der skyder. Det gider mig at lytte efter andre spillere. Der er også en bygning her. Det kan være, vi kan komme op i den. Okay, lad os prøve at se. Vi kan bygge sådan en her. Kom nu her. Der. Sådan. Og så kan vi nemlig løbe op. Og her kunne vi så få, det er noget, der minder om en uge, tror jeg. Sådan en lille en her. Okay, og der byggede jeg simpelthen en rampe, og jeg brugte, så kan vi se, nu har jeg kun 19 træer tilbage, der brugte jeg noget af mine ressourcer til at bygge den rampe. Og det her, det er forskelligt fra, fra Battlegrounds, i og med, at du kan ødelægge bygninger, og du kan bygge nye bygninger. Lad os lige løbe over floden her, lad os se. Okay, nu kan jeg se, at cirklen er kommet, så jeg skal faktisk holde mig inden for cirklen. Den her, den er lavet ud af mursten, og se, om der er en dør i den, og om døren den står åben. Døren er lukket, det er sikkert, fordi der ikke har været nogen, lad os lukke den. Hvad fik vi her? Der fik vi noget armor. Der er ikke noget armor i det her. Du, i stedet for så finder du sådan nogle potions, som du drikker. Og de potions giver dig så det, der svarer til armor. I kan se nede i bunden, der har jeg to bar, en blå og en grøn. Den grøn, det er min health, og den blå, det er min armor. Og i øjeblikket har jeg ikke noget armor. Jeg skal simpelthen ikke ramme den der blå cirkel, der dukker op sådan. Lad os komme. Okay, der bliver skudt på os. Der er en der. Åh, jeg døde. Godt. Vedkommende nakkede mig der. Så. Og I kan se, jeg blev nummer 52. Og når du dør, så skifter den over til den, der slår dig ihjel. Så jeg tror lige, jeg starter et nyt spil, og så prøver vi at tage det igen derfra. Okay, så er vi tilbage og venter på at komme i bussen. Den burde flyve lige om lidt. Det her det er som sagt det her lobbyområde, hvor vi venter på, at alles computer bliver klar. Og den tæller ned, der er 6 sekunder til vi starter. Og jeg kan se, at folk de løber bare rundt her og venter. Og der er en, der beviser sig, at han har købt en dance move. Jeg ved ikke, hvordan man får det der dance move, men det er der nogen, der har. Så lad os prøve at se, om vi kan klare det lidt bedre den her gang. Jeg ved ikke, om I lagde mærke til, at jeg samlede våbnene op, så det omrids, der er på våbnene, det har forskellige farver. Og det er fordi, at i modsætning til Battlegrounds, hvilket jeg vil blive ved med at sammenligne det her med, der er alle våbne ikke ens. Det vil sige, at du kan finde en Uzi med et hvidt omrids. Den vil være dårligere. Det er den laveste udgave af våbne. Og så er der så forskellige udgaver af våbne. Ligesom i spil, sådan nogle RPG-spil, hvor du finder for eksempel noget, der er magisk, og noget, der er meget magisk, og noget, der er legendarisk og sådan noget. Og det kommer ind på det omrids, det har. Så hvidt er det dårligste, og så har jeg set blå, grøn og lilla. Og jeg ved ikke, hvad for nogen af dem, der er bedst. Lilla plejer at være bedst i de der spil. Så jeg ser, der er mange, der hopper ud. Det kan være, at vi skal prøve at hoppe ud lidt senere den her gang. Lad os prøve at se på kortet, at vi snart kommer. Okay, der er ikke nogen, der hopper ud et stykke tid her, så lad os prøve at hoppe ned herovre måske. Er der andre? Jeg kan ikke rigtig se andre lige nu. Okay, så vi flyver nedad. Jeg kan også åbne min glider nu. Der var en derovre, så jeg. Der er en masse bygninger her. Jeg kan se folk, de er på vej over til de bygninger. Hvis du lander i nærheden af mange bygninger, så er der selvfølgelig en god chance for, at du får en masse våben og sådan noget. Men der er også en god chance for, at mange andre spillere vil lande der. Så det er sådan lidt give and take. Så der er en masse bygninger her. Det betyder, at der er nok en masse mennesker, der lander. Så der er en, der flyver lige der. Lad os prøve at se, om vi kan komme ned. Der er også en, der lander lige der. Kan vi komme herover måske i stedet? For der er en lade herovre. Vi kan lande over ved den lade her. Det kan være, der er noget godt inde i den.
Jeg er helt ny i det her spil her. Jeg har ikke prøvet det ret meget, så jeg ved ikke så meget. Jeg vil bare lige vise jer det. Der er nogen, der skyder her. Det er et kill. Det skal være et kill. To kills. Jeg samler deres ting op. I kan se oppe i højre, nu står der, at jeg har to kills. Lad os lige reload den her. De har nok ikke fundet nogen våben endnu, og det er selvfølgelig ulempen her, der står en her. Han har ikke noget våben. Det var synd for ham. Han havde dog nogle andre gode ting. Wow. Han havde en medpack hernede på 4'eren. I kan se, jeg har samlet en medpack op nede på 4'eren. Og jeg har ikke noget armor til nogen af mine våben. Det er ikke så godt det her. Der er et nyt våben herovre. Lad os prøve at tage det. Det er en shotgun. Og I kan se, at den havde et hvidt omrids. Okay. Det er en shotgun med 5. Der står en derovre. Se om vi kan komme over til ham. Ja, okay, det kunne vi ikke. Han fik os. Men jeg fik i hvert fald 3 kills den her gang. Fordi vi landede i et område, hvor der er flere mennesker. Og det er som sagt både en fordel og en ulempe. Skal vi lige prøve at tage en mere, og så kan vi, se, om vi kan komme lidt længere. Så er vi tilbage i lobbyen her. Vi starter om 20 sekunder at sætte ud til. Jeg vil lige vise jer, at hvis man holder alt nede, så får du inventory frem. Og der kan du så klikke på en ting, du har samlet op. Og se, hvor meget skade den gør, og hvor lang firing range den har. En masse informationer herinde. Og på den måde kan du sammenligne våben, du finder. Det her det er så en submachine gun, jeg har fundet. Jeg ved ikke, om jeg kan droppe den så. Nå, det er noget, jeg kan se, om jeg kunne. Nu kommer bussen her igen. Der er fest på bussen, som I kan høre. Det ser lidt sjovt ud. Men jeg vil bare lige vise jer, at hvis man holder alt nede, så kan man se sit inventory. Hvis du holder trykker på tab, så får du kortet frem. Du kan også få kortet frem ved at trykke på M. Og du kan få inventoryet frem ved at trykke på I. Men alt og tab er nemmere, hvis du alligevel har fingrene på WASDF eller WASD. Du bruger E til at interagere med ting i verden, til at samle våben op, til at åbne døre osv. osv. Lad os se, hvor langt vi er kommet. Så vi prøver bare at gå helt over den anden side af kortet. Ulempen ved at tage det over, helt over den anden side af kortet, det er typisk, at der så vil være langt til cirklen. Og der er ikke nogen køretøjer i det her. Du kan ikke finde en motorcykel eller en bil og så køre. Lad os prøve at hoppe her, så vi kan finde et sted, hvor der ikke er så mange bygninger, så er der typisk ikke så mange mennesker. Der er noget skov her, det har jeg faktisk ikke set før. Wailing Woods, I kan se her på kortet der, hvor vi er på vej hen. Vi er den lille gule pil, der er lige der. Okay, er der andre i nærheden? Jeg kan ikke lige se andre i nærheden, okay. Jeg har ikke været herovre før, jeg ved ikke, om der er noget som helst. Der er en bygning dernede til venstre i hvert fald. Jeg ved ikke, hvad det der er inde i midten. Lad os prøve at tage ned til en bygning hernede, så vi kan få noget. Jeg kan ikke få den til at flyve ret meget hurtigere nedad. Jeg trykker pil op for at få den til at flyve nedad hurtigere, og så peger jeg nedad. Så må vi prøve at se. Der står en bil der, men det betyder desværre ikke, at vi kan flyve i den. Okay, lad os se. Vi skal bare åbne den her og få nogle ressourcer. Der var et shield. Okay, her kan I så se, at jeg holder alt nede, og så kan jeg bruge den her, trække den her ned for eksempel. Og så kan jeg gå herover og vælge den, og så kan jeg bruge den. Og så læg mærke til nede i bunden. Der får jeg sådan noget shield nu. Så fik jeg 50 shield. Godt. Det var sådan set fint nok, men vi har stadig ikke noget våben. Det er ikke så godt. De her ting her kan vi også smadre. Så tror jeg, vi får jern. I kan se, vi får jern, i stedet for, at jeg fik træ for den her. På den her måde kan vi samle ressourcer op. Okay. Lad os se, hvor vi er henne. Godt. I kan se der på kortet her, at nu kommer der en cirkel derovre. Det betyder, at nu skal vi derover. Om 3 minutter og 6 sekunder, det kan I se oppe i højre hjørne, der vil der komme en ny cirkel, der er blå, som vil blive mindre og mindre, og vil krympe til den kommer ind til den hvide cirkel. Og hvis du er ude i det blå, så begynder du at tage skade. Og det er simpelthen en måde at sikre for at få menneskerne, spillerne, til at mødes med hinanden, så folk ikke bare bygger base rundt omkring på kortet og sidder og gemmer sig. Du bliver tvunget til at komme tættere og tættere på midten af banen, eller på det centrum, den nu vælger. Åben venligst døren. Er der noget herinde? Der var en medpack og noget ammo. Fedt, nu har vi en medpack. Lad os lige sætte den over på en anden H. Hernede. Sæt den bare derover. Sådan. Jeg kan godt lide at have et våben på knap 2. Der er ikke noget her ellers. Jeg har ikke noget våben endnu. Det er faktisk lidt skidt. Okay, vi løber stadigvæk over mod
og mod cirklen. Det kan være, at vi kan nå at opleve og se det blå den her gang. Det kan også være, at der er nogen herinde, det ved jeg ikke. Der er en... Var der en, der løb derovre? Det så jeg ikke. Vi er lidt på spanden her. Vi har ingen våben. Åh, der er en lille smule lag. Den skal lukke et nyt område. Og som sagt, når man optager de her spil... der er en der. Ups. Han, jeg ved ikke, om han så mig. Jeg så ham. Og jeg har ikke nogen våben, så jeg kan ikke rigtig slås med ham. Det har jeg nu. Okay. Jeg skal prøve at komme tilbage. Jeg ved ikke, om han så os. Der var en derinde. Det kan også være, at han har forladt området. Det ved jeg ikke. Vi løber bare rundt her og ser, om vi kan finde flere våben, og om vi kan finde mere... der er en der. Så lige gå væk. Vi skød efter ham. Jeg er ikke sikkert, at han opdagede, at han blev skudt efter. Det kan også være, at han bare... Det kan være, at han heller ikke har ret gode våben, så han løber og putter sig. Du kan ikke spille spillet i first person. Det er i tredje person, som vi kigger på nu. Det vil sige, at du kigger over skulderen på spilleren, altså på din karakter. Der er ikke nogen first person mode. Jeg ved ikke, om de kommer til at lave det. Det er der mange, der gerne vil have. Vi skal sådan set, vi har ikke tid til at være her. Lad os se, om vi kan komme ud på en eller anden måde. Du kan også skyde... okay, her kan vi komme ud. Du kan også skyde på vægge og sådan noget. Så hvis folk de gemmer sig i en bygning, så kan du bare skyde på bygningen, indtil bygningen går i stykker. Og så kan du så komme til at skyde på... dem, der sidder inde i bygningen. Så det er ikke ligesom i Battlegrounds, hvor du bare kan gemme dig ind i en bygning, og så kan folk ikke komme til at skyde på dig, medmindre du stikker hovedet ud af et vindue. Her kan du sådan bare skyde på væggen, de sidder bagved, og så forsvinder væggen, du sidder og gemmer dig bagved, simpelthen på et tidspunkt. Se, vi er snart ved at være inden for den første cirkel, det er godt. Sådan, nu kommer den blå så. Og nu har vi tre minutter til at komme inden for den hvide cirkel. Når den blå, den kommer hen til den hvide. Væggen er blå, men det udenfor, det bliver lilla. Der løber en gut derovre. Vi kan ikke skyde på ham på den her afstand med en shotgun. Der løber også en derop. Okay, vi har noget træ. Det kan være, vi kan komme op her. Sådan. Ej, jeg har ikke nok træ til den sidste. Hvad med jern? Sådan. Og det er så fordelen her, det er, at du kan bare... Du sidder ikke fast, fordi du ikke kan komme op ad en bygning eller op ad en side på et bjerg eller sådan noget. Du kan bare bygge dig op ad det på den der måde, hvis du har ressourcerne til det. Hvad har vi her? Der fik vi nogle mursten, og vi fik en ny shotgun. Okay, nu... Jeg prøver lige at lukke døren her. Sådan. Lad os blive skudt udenfor. Hvis vi prøver at kigge her, de her to, de er ens. Semi-auto shotgun, men hvis vi kigger her, der på DPS'en, altså det er damage per second, 105, og den her, den gør 100, så den blå i det her tilfælde er bedre. Lad os lige reload den, der er allerede fyldt. Okay. Se. Her kan I se, hvordan den blå cirkel bliver mindre og mindre, og den kommer på vej ind mod den hvide cirkel, vi er indenfor. Hvis du bliver fanget ude af det blå derude, så begynder du at tage skade. Og så gælder det om at flytte så hurtigt ind mod den hvide cirkel. Når den blå cirkel kommer ind til den hvide, så kommer der en ny, mindre hvid cirkel. Og så skal du inden for den. Og det er som sagt for at tvinge spillerne til at mødes og kæmpe, indtil der kun er en tilbage. Vi har ikke særlig gode våben. Vi har kun shotguns. Det duer kun på, kort. Altså close-up. Du kan ikke snipe med en shotgun. Du og ikke. Jeg har ingen anelse om, hvor jeg er. Som sagt, så er jeg helt ny til det her spil. Jeg vil bare vise jer det. Fordi jeg synes, det er fascinerende. Og jeg synes, det er et godt alternativ til Battlegrounds. PlayerUnknown Battlegrounds. Jeg kan bedre lide grafikken i det her. Jeg kan bedre lide, at du kan bygge. Det er ikke så seriøst som det andet spil, synes jeg. Jeg kan bare bedre lide det her. Jeg har spillet lidt af det andet også. Jeg ved faktisk ikke, om vi kan svømme. Jeg har ikke lyst til at finde ud af det. Sprint lige, gut. Her er nogen, der har slået på træet. Eller også er det blevet skudt på. Også her. I kan se, når man peger på en bygning, så kan I se, at den har taget skade. Der er en åben dør her. Der er en kiste her.
Som I kan se, den er åben. Der er kister rundt omkring i spillet. De siger en lyd, de spiller ligesom en melodi. Og når du kommer i nærheden af kisten, så vil du kunne høre den melodi. Det kan være, at vi kan finde en. Sådan, så er den nået den. I kan se, den hvide cirkel er nu væk. Den er rykket derind til herover. Og nu kommer der så en ny blå cirkel. Det vil sige, at vi skal faktisk skynde os. Vi har 2 minutter til at komme ind for den hvide cirkel. Igen, og så begynder den blå at blive mindre. Jeg lytter efter andre spillere, fodtrin. Lad os prøve at se, om vi kan nå at loot det her hus. Hvis ikke det er blevet lootet, det er det sikkert. Måske vi kan gå igennem her. Der var ikke noget herinde. Lad os lige tage den her i hånden. Åh, lag spikes. Det er meget værre, når man optager, så jeg beklager. Men det er altså sådan, det er. Der er ikke noget heroppe. Kan vi se noget? Nej. Vi skal derover. Vi bliver nødt til at... Nu skal jeg skynde os lidt. Sprint. Gud. Løb. Og I kan se nede i venstre hjørne, at folk de dør. Der er 22 spillere tilbage. Det kan I se oppe i højre hjørne. Vi skal den der vej. Jeg kan lige hurtigt kigge i det her, den her bygning her. Der er sikkert nogen, der har været her. Jeg har set, den er åben. Der er faktisk en, der er død herinde. I kan se med alle det her. Men det betyder, at vi kan få nogle af alle de her ting. Jeg har slået til, at den automatisk samler det bedste op. Jeg ved ikke, hvad for nogle våben, der er gode, og hvad for nogle, der ikke er gode. Nu har vi i hvert fald sådan en semi-automatic. Vi har ikke nogen scopes endnu. Der er nogle bandages der. Dem kan vi lige tage. Jeg ved ikke, hvad for nogle af dem her, der er gode. Oh. Jeg kan høre en, der kom løbende. Så trykker jeg på, sætter jeg på min first aid her, og så bruger jeg lige den. Jeg ved ikke, om I hørte hans fodtrin, da han kom løbende. Lad os prøve at se, hvor meget den healer den her. Den healede mig fuldt op, godt nok. Lad os se, om han har noget armor, vi kan bruge. Han har nogle bandages der, okay. Ej, vi skal ikke have den der. Jeg vil have en, der er lidt mere long range, sådan. Og nu har vi også nogle granater. Godt. Lad os komme videre nu. Jeg har fået nogle håndgranater. Jeg har fået nogle bandages hernede. I kan se, jeg har 15 af dem i øjeblikket. Kan jeg reload den her? Jeg har kun 13 skud til det. Det er ikke så godt. Der var måske nogle ting dernede, jeg kunne have samlet op. Som sagt, så er jeg ikke så god til spillet. Jeg er stadigvæk ny. Nu begynder den blå cirkel at komme tættere på. Nu skal vi tæt. Der er 16 spillere tilbage i det her spil. Hvor mange vi har fået? 1 kill. Jeg har ikke nogen scope. Du kan få forskellige scopes, altså hvor du kan zoome ind og sigte. Vi skal inden for den hvide her. Jeg tror, jeg var nede på et tidspunkt, hvor vi var 8 spillere tilbage, der er døde. Jeg har ikke spillet mere end måske 10 spil i alt. Hvis så mange. 5 måske. Der er nogen, der er super gode til spillet, altså. Jeg er bare glad, hvis jeg finder et våben. Fik vi noget? Nej, vi har ikke nogen... Hov, løb dog. Vi har ikke nogen... hvad hedder det? Armor potions. Det kan være, vi skal prøve at blive her. Så I kan prøve at se, her kommer den, det blå. Det kommer tættere på. I kan se, hvordan det bevæger sig hen over terrænet. Og det kommer tættere og tættere på. Når du kommer, bliver fanget inden for det, som jeg bliver lige om lidt, så begynder jeg at tage skade, det vi kunne se nede i bunden. Så vil det blå overhale mig nu. Jeg gjorde det med vilje, så I lige kan prøve at se, hvad der sker. Men dør jeg ikke øjeblikkeligt af det. Så der sker ikke noget ved at blive fanget udenfor det en lille smule. Sådan. You are in the storm. Run! Og så kan I se nede i bunden, det begynder jeg langsomt at tage skade. Men vi var ikke ret langt væk fra det hvide, så jeg tænkte, det gør ikke noget, at vi kan lige illustrere det, så I kan se det. Nu er vi så kommet inden på det hvide, og nu er der kommet en ny hvid cirkel, som vi også skal indenfor. Nu er jeg nede, mit liv er nede på 81 i stedet for 100. Vi tog lidt skade af at være ude i det blå. Se om vi kan komme op på toppen af den bak der. Det ville måske være et godt sted. Det kan også være, der sidder en og putter sig derinde, det ved jeg ikke. Lad os prøve at se, om vi kan... hvorfor kan jeg ikke få lov til at bygge? Hallo? Byg mig en rampe her. Sådan. Der. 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 Kan vi få en mere?
Du er selvfølgelig sårbar, når du er i gang med de her byggeting her. Der er nogen, der bruger det til, og så bygger de simpelthen et shelter til sig selv, et sted, hvor de kan sidde og putte sig. Kan jeg komme op her nu? Det kan jeg ikke. Helt. Åh, der skulle jeg ikke bygge den der op. Og nu har jeg ikke mere materiale. Sådan. Godt. Nu vil vi komme op her. Lad os se, om der er nogen i nærheden. Burde kunne komme op her. Okay, lad os se, hvor vi er henne. Der er 9 spillere tilbage den her gang. Der står en kiste her. Prøv at lyt. Kan I høre den? Lad os prøve at se, hvad der er i den. Der var noget armor, noget bandage og nogle sager. Der er ingen grund til at have så mange bandages. Lad os samle en assault rifle op. Og den er fyldt med armor. Godt nu. Og vi er inden for den næste cirkel. Det er fint. Og vi har nogle mursten nu, så vi kan sådan set bygge os en murstens ting og sidde og putte os bagved, hvis vi har lyst til det. Det kan også være, der sidder nogen derovre på et eller andet sted. Så er der nogen, der skyder derovre. Der er også rocket launchers og grenade launchers og sådan noget. Der løber en derovre. Jeg kan ikke skyde på ham på den her afstand. Der løber også en dernede. Jeg viser bare min position ved at skyde allerede nu. Så skal vi se, om vi kan komme ned her. Altså, jeg har high ground her. Det er ikke godt. Men der kommer endnu en mindre hvid cirkel. Nu er der 6 spillere tilbage. Hvis der er en, der har en sniper rifle, så er vi lidt på spanden her. Det kan være, at vi kan lave en... Jeg kan lave en plade lidt længere nede. Sådan, og lande på, mens vi hopper ned. Sådan. Bare så vi kunne komme lidt længere ned. Så prøv at sætte os her og kigge. Hvordan går det? Vi er stadigvæk inden for den hvide cirkel. Der er nogen, der har fortalt mig, at hvis man sidder på hook, i stedet for at stå op, så sigter du. Og skyder mere præcist. Jeg ved ikke, om det er tilfældet. Det lyder rimeligt. Der løber en dernede. Skal vi prøve at kaste en håndgranat efter ham? Det gjorde absolut ingenting. Jeg tror ikke, vi kan bruge dem her. Så den siger, health is already at 75. Der var en, der blev skudt med en sniper rifle, lød det til. Det kan også være, de skyder efter mig, det ved jeg. Ved det ikke. Der er 4 spillere tilbage nu. Vi skal ind i en mindre cirkel nu. Det her, det er ikke så godt. Lad os se, om vi kan komme ned herfra. Jeg hopper bare ned, og så håber jeg på, at jeg har nogle materialer. Sådan. Okay, der var så en, der stod hernede og skød mig. Det er fair nok. Nu er der 2 tilbage. Jeg blev nummer 4. Det, man så kan se her nu, det er, når der er en, der nakker dig, Så kan du spectate den, der slår dig ihjel. Nu løber de over. Jeg ved ikke, om det er mine ting, der ligger der. Det kan jeg ikke se. Det tror jeg ikke, det er, fordi jeg er på vej ned af en side af bjerget der. Men jeg blev for nummer 4. Det var rigtig godt. Det er så langt, jeg nogensinde er kommet. Og du kan så spectate den, der slår dig ihjel. Og nu er der kun den her person og en person mere tilbage. Og hvis den her person dør, så kan du spectate vedkommende, der slår den her person ihjel. Det vil sige, hvis du bliver ved med at spectate, vil du altid se slutningen af kampen, hvis det giver mening for jer. Fordi man bliver altid ved med at spectate en, der overlevede kampen. Så. Men det var Fortnite Storm Royale. Eller hvad hedder det? Battle Royale, det står også her på hjørnet. Battle Royale startede oprindeligt som en, jeg mener, det var en japansk eller en kinesisk film, og så er det så lavet til andre film, og så er der så lavet det her Hunger Games film, som der også nogle af jer, der måske har set, så kom PlayerUnknown's Battlegrounds, og nu er der så kommet Fortnite Battle Royale. Så det er en sjov måde at spille på. Hvis I har lyst til at prøve det, er det som sagt gratis. Jeg lægger et link i beskrivelsen, så kan I prøve det. Jeg vil smutte på nu. Tak fordi I så med. Vi ses. Hej hej.